Jeg hedder Kate Horslund Nielsen. Jeg er dedikeret social entreprenør. Jeg er kognitiv terapeut, og jeg er indehaver af firmaet Soulshine, som har base i hjertet af Aarhus. Soulshine Aarhus er en socialøkonomisk non-profit virksomhed. Det er et projekt for stress- og depressionsramte mennesker. Det er en bæredygtig second-hand og vintage butik, en tøjbutik. Og mest af alt så er det mit bud på at skabe en rummelig arbejdsplads, hvor inkludering og opkvalificering det finder sted for psykisk sårbare. Soulshine Aarhus har brug for sponsorer, og vi har brug for samarbejdspartnere, så vi økonomisk får mulighed for at udvikle vores projekter i Aarhus, men også meget gerne i andre byer i Danmark.